Batman. Jeg er lige min ting, de slukker tænder, fordi at jeg ikke kan opstå. Ja. Så jeg har sådan noget bygget en ny solcelle. Okay, du så også sådan alle de maskiner, der bruger strømmen kørende. I kører på fuld knald. Okay, den første sæson af Simpsons ser virkelig lort ud. Ja, det er virkelig, virkelig godt. Okay, jeg har frem til sæson 10. Det er klart at se, hvad det er. Jeg har fundet en hjemmeside, hvor du bare kan skrive Simpsons, og så popper alle sæsoner op. Nice nok. Det er lige klikket. Der er også American Dad. American Dad. Skal vi sjove? Nope. Jo. Time sets. Hacker. Og nu vil jeg være, hvordan gør det, at jeg kan bruge red power til det. Må jeg låne en diamond, så du får den tilbage igen. Så de kan kopiere. Hvad får jeg ud af det? Nej, nu vil jeg gerne. Jeg synes, jeg shrek tager, hvor du taler. Jeg synes, jeg gør det. Hey now, you're a rockstar, you're a soda, Jeg så det mærkeligste billede her den anden dag på Facebook, hvor der var sådan... Shadow fra Sonic. Kender mig ikke. Det er bare en eller anden Sonic-ting, som var... Herovre. Som var barn til... Så Svampebob og Shrek. Sådan Svampebob var moren, og Shrek var faren. Der var en diamond derinde i. Her er en i. Condenseren. Ej, diamond. Så kan jeg også bruge at lave det sidste om til sådan noget. Nå, du er ikke færdig. Okay. Nå, nu er jeg bare i glødstunden derhenne. Yay! Du kan den sidste ende. Nå, det er... Nej, det bruger jeg til at lave... vandmelon. Nej, ikke det lort der. Det går godt. Ind i vandmelonet igen. Så vil jeg bare lave... Lave noget ordentligt mad. Okay. Det er ikke mig, der gav dig det vandmelon der. Jo. Nej, det er nogen, jeg lige har lavet jo. MC. Ja, men altså nogen af dem. De første der. Nå, du har givet mig sådan 20 eller sådan noget. Mhm. En masse produceret vandmeloner, tror jeg. Jeg sender bare noget kød med posten. Nå, nu har jeg en milliard diamonds. Så kan jeg endelig... lave flere af den der rør der.
Og nu virker det meget bedre. Hvor alting er fiber. Yep. Og nu går det i gang med at fuck igen. Jeg har brug for en tur til det. Og jeg har lidt af den nemme scene. Den der, tror jeg. Jeg kan lade mine. Send mig jo. Er der ikke en ordentlig bedre PX end det lort, jeg kan lave? Dark Matter. Ej, nej, nej. Åh, sådan. Åh, for satan. Det vil man så fra til. Men det var lidt mindre. Nej. Jeg nede og hack diamonds lidt, men de sprang i luften. Hvis du macerater nede af diamond over, så får du to. To diamonds? Ja. To der er dobbelt så mange diamonds hernede. Det er fire gange så mange diamonds som oververden. Woohoo! Shit, så skal jeg derned. Hold kæft, det er mit sted. Du har råber hele nede. Keep out. The nether is mine. Men du skal ikke have gange derovre, så det er ikke det værd. Yet. Nej! Spring til luften igen. Nej, meget værre. Pigman voldtager mig. Og diamonds igen. Det er diamonds. Er der mange diamonds nu? Pisse mange. Dobbelt så mange. Ej, jeg går ned nu. Fuck. Nu skal jeg hakke dem ekstremt hurtigt, og så mister du over halvdelen. Så snart du hakker noget, så skal du sådan dem op. Nu har jeg allerede 20.
24 diamonds. 24? 28. Du kan match rate, så får du 2 diamonds ud af derovre. Nå ja. Der er jo flere diamonds. Nå, jeg tror jeg ikke klar. Diamonds her kom. Okay, jeg vil lige have 2 pickaxes med. Så skal man også gå ned til 13 for at få de gode ting. Ja, du skal også derned. Okay. Pigmen! Og du skal være pas på meget med pigmen. De voldtager dig, så snart de ser dig. Det var så næsten en stack diamonds. Til diamonds. Jeg har ikke fundet noget. Lort. Lidt. Nå, man har ikke noget kort hernede. Fordi over nede, så er det bare sådan dækket til af... Yep. Den der B-blok, eller? I think about time. Yeah, I think about us. Åh, den første diamonds. Åh, nej, det er tin. Ja, det ligner lidt den anden. Jeg har stadig fundet en eneste diamond. Jeg finder det rigtig så mange nu. Du er der, jeg kommer ned, så kommer der uheld. Mhm.
kan jeg have endnu mere til. Åh, det sprang i luften. Jeg fik chok. Hold da kæft, jeg fik chok der. Hold da op. Det er så lang tid siden, jeg har fået sådan en stor chok. Kan man overhovedet se, når de vil eksplodere? Næ. Det er virkelig sjovt. Det er... gyserspil, der. Jeg fandt lige 12 diamonds på et sted. 12? Yep. Hader det. 42 stykker nu. Finder aldrig det her, ikke formens. Det skal være en diamonds. Ja, ned for diamonds. Og de springer i luften. Du skal mine dem hurtigt, sagde jeg. Griselort, jeg nåede for en. Yeah. Jeg har fået en masse af netherrack. Godt. Stating diamonds. Fuck. Nu har jeg fundet guld igen, og det kan jeg bare hugge helt uden nogen forstyrrelse. Nå, jeg skal til at spise, så vi ses. Cheers.